Violetta. Hvordan har du det? Det gør lidt ondt, men det... Det gider jeg ikke. Jeg har det fint. Jeg skal til team. Snakkes senere? Ja. Violetta. Hvad er der noget galt? Hvis du havde været der i går, havde du ikke behøvet at spørge. Du ville få mig til at le og sagt noget klogt. Nej, det er jeg ked af, Violetta. Undskyld. Du er vred, er du ikke? Nej, Angie. Jeg er ked af det. Hver gang jeg ser dig, så bliver jeg fyldt med så mange minder. Da jeg kom til jeres hus, så ville du ikke uden for en dør. Du kunne ikke tale med din far. Du havde ingen venner. Du levede i et glasbord, og du vidste ikke, hvem du var, Violetta. Du vidste ikke, du havde familie. Og alt det har ændret sig nu. Takket være dig. Nej, det er ikke takket være mig. Du havde mod til at ændre dig. Du forsvarede dig selv helt alene og var ikke bange. Og nu er du så... Du er moden, og du er simpelthen så smuk. Hvad er planen her? At få mig til at græde? Nej, det er ikke planen at få dig til at græde. Hør, Violetta, vi har begge to brug for plads. Du har brug for plads til at blive voksen, og jeg har brug for at komme væk fra far. Jeg ved, hvad du vil have, Angie. Ja, det er rigtigt. Jeg elsker ham, ligesom jeg elsker dig. Nej, jeg elsker dig mere. Jeg elsker dig meget mere. Meget, meget mere. Vil du love mig, at jeg kan være vred længere? Jeg lover det.